Hjertelig velkommen til denne livestream, som er del af en række samtaler, hvor vi stifter bekendtskab med de nominerede forfattere til Nordisk Råds Litteraturpris 2021. Prisen den uddeles i forbindelse med Nordisk Råds årsfest i november, og jeg har glædet mig rigtig meget til den her samtale. Jeg hedder Janne Breinholt Bak og er seniorredaktør på Gyldendal i Danmark, og i aften har jeg den store fornøjelse at skulle samtale med to forfattere, Johanne Lykke Holm fra Sverige og Nivia Corneliussen fra Grønland. Velkommen til jer. Hej med jer. Det har været så spændende at læse jeres romaner, som er sådan utrolig intense. Man bliver sådan suget ind i jeres universer. Og jeg fandt også flere forskellige tematiske fællestræk, selvom jeres romaner også er meget forskellige. Fælles for jer er også, at I er nomineret for jeres anden roman. Det er jo meget imponerende. Og Johanne Lykke Holm, du debuterede i 2017 med romanen Natten, som foregik denne dag, som også er udgivet på dansk. Du arbejder derudover som oversætter og driver sammen med Olga Ravn skrivekurset Hekseskolen i København. Og i aften skal vi tale om din nye roman Svækker, om en ung kvinde, der ankommer til et bjerghotel ved den fiktive by Svækker, hvor hun skal være sæsonarbejder. Det er lidt foruroligende ved det her hotel, som hedder Olympic, er, at der ikke er nogen gæster. Og velkommen også til dig, Nivia Corneliussen. Du debuterede i 2014 med romanen Homo Sapiens, som er oversat til mere end 10 sprog, og blev nomineret til Nordisk Råds Litteraturpris i 2015. Og i aften taler vi om din nye roman Blomsterdalen, som handler om en ung grønlandsk kvinde, der kæmper for at få lov til at leve det liv, hun gerne vil. I begge romaner, der følger vi to unge kvinder, som er på vej ud i verden, og vi følger dem, og romanerne begynder der, hvor de tager afsked med et tidligere liv. Og Johanne, kan du fortælle os lidt om den livssituation, som din unge hovedperson befinder sig i, da vi møder hende i romanen? Når hun kommer frem til hotellet, eller før? Jamen, den her overgangsfase, kan man sige, fra at være en person til en anden. Vi får jo lige en lille antydning af, hvad det er for et liv, hun lever. Jeg tænker, at hun meget går fra at være et jeg, sådan helt underkastet kernefamilien, mor og far, til pludselig at være et vi, sammen med de her otte andre unge kvinder. Og at det egentlig er det, der er det sådan primære, den store forvandling der i starten. Ja, fordi da hun ankommer til hotellet, så er de, det viser sig, at de er otte kvinder, som er cirka lidt alle sammen. Præcis. Og de bliver iklædt uniformer, og skal ligesom, de finder ud af, at de sådan skal være en del af hotellets dagligdag. De har nogle pligter. Og kan du fortælle os lidt om, hvad er det for en, kan man sige, hvordan oplever hun det at komme til det her hotel? Altså jeg tænker på en måde din bog om, at jeg-personen går fra at skulle spille i den ene forestilling efter den anden. Altså at hun også allerede er uniformeret i en eller anden forstand, når hun kommer til det her hotel. At hun går fra at spille datter til at spille sæsonsarbejder i Alperne på en eller anden måde. Og jeg tænker, at det også er vigtigt, at de alle sammen, de her ni piger, allerede er så trænet i en form for underkastelse, ikke? Så at det sker meget sådan. Det er ikke en dramatisk eller voldsom overgang for dem at skulle tage uniformen på og begynde at udføre en masse sådan egentlig sådan helt fuldstændig meningsløst husholdsarbejde jo, eller sådan. Nej, man kan sige, at de virker i hvert fald sådan sært
de virker sådan sært fortrolige med det arbejde, de skal foretage sig, som er absolut meningsløst, når nu man forestiller sig, at der ikke er nogen gæster på hotellet. Præcis. Og det tænker jeg handler meget om, at det er også det, de kommer fra i en eller anden forstand, ikke? Ja, hun beskriver på et tidspunkt, at hun jo er en del af en udveksling. Altså hun er godt klar over, at der er blevet betalt for, at hun kommer på hotel. Og at der er nogle bestemte forventninger, som hun bliver underlagt i det øjeblik, hun træder ind på hotellet. Jeg tænker også, at der er et eller andet med, at hun går fra at på en måde være i sine forældres vold, og det ved vi så ikke noget om egentlig, hvordan det har været andet, end at der kommer sådan et par små flashbacks. Men lige så snart hun ankommer til Strega, så står der jo også tre hekse, eller hvad man skal kalde dem. De ældre kvinder, der altså som ikke er ældre overhovedet, men de 10-20 år ældre kvinder, som er sådan, ja, som arbejder på det her hotel, som jo også bliver en slags sådan meget sådan stærke, hvad hedder det på dansk, autoritære figurer. Autoritære figurer. Ja, det var det samme ord, der er det tit. Ja. Så jeg tænker, at der også er et eller andet med det ikke at være, der er jo ikke, der er ikke et frit sted. Og så tænker jeg også, at hotellet har det her element, ligesom måske, det kunne man måske også sige om kernefamilien, de kommer fra, de her piger, at hotellet jo er et fængsel, men hvor alle dørene jo altid står åbne. Så det handler meget om at finde ud af, hvorfor de bliver, når de egentlig bare kunne gå, ikke? Ja, jeg havde sådan fornemmelsen af, at jeg fulgte med den her unge kvinde op på bjerget og op til hotellet, som man følger med Hans Castorf op til lungesanatoriet i Trolddomsbjerget i Thomas Manns roman. Ja. At hun kommer derop og er sært viljeløs. Altså det er som om hun er underlagt nogle forventninger og nogle strukturer i samfundet, der gør, at hun bare må følge med. Og at de andre kvinder, hun omgiver sig med, på samme måde også lader sig føre med. Selvom det er et ekstremt foruroligende og urovækkende miljø, hun kommer til. Det er jo næsten som at læse en gyser. Men jeg synes i hvert fald, men jeg synes i hvert fald den forbindelse der er mellem identitet og tilhørsforhold, at de her unge kvinder i de øjeblik de iklæder sig uniformen, så bliver de på en eller anden måde identitetsløse. De er underlagt de forventninger der er til, at de skal blive husmødre, de skal blive mødre, de skal indgå i nogle meget sådan faste forestillinger om, hvad en kvinde skal i tilværelsen. Og jeg synes, det er meget, meget stærkt, hvordan du formår at skildre, hvordan miljøerne på en eller anden måde er med til at forme og modellere hende. Altså der er sådan flere beskrivelser af, at de her personer bliver statuer eller dukker eller bliver ført. Og nogle gange glider de også over hinanden, eller man har svært ved at adskille dem fra hinanden. Det er meget, meget flot gjort. Niviak, hvis vi også lige skal beskæftige os med din unge kvinde, som også tager afsted fra et miljø til et andet. Vil du så præsentere os for, hvor vi møder hende i din roman Blomsterdalen? Historien starter jo i Nuuk. Og hovedpersonen, som ikke har et navn, har boet i Nuuk det meste af sit liv. Hun bor sammen med sin familie og en kæreste, som hun for ikke så lang tid siden har mødt. Hun ligesom i Johannes roman, så er der også en hel masse forventninger til hende. Og det kommer man meget mere ind på i løbet af bogen, med at specielt hendes mor hele tiden har en forventning om, at hun skal være en helt perfekt datter, som opfører sig rigtig pænt og siger de rigtige ting og kender de rigtige mennesker osv.
som hun overhovedet kan leve op til. Og man kan tydeligt mærke til at starte med, at hun ikke føler sig hjemme i den her familie. Og hun beslutter sig for at rejse til Danmark for at studere antropologi i Aarhus. Og har en kæmpe stor forventning om, at det er nu her i Danmark, at hun kommer til at føle sig mere hjemme og skabe sig nogle tilhørsforhold og få nogle venner og begynder at dyrke CrossFit og så videre og så videre. Fordi hun har sådan en forestilling om, at alle er velkomne i Danmark. Men så kommer hun til Danmark, og lige umiddelbart efter finder hun jo ud af, at hun heller ikke kan føle sig hjemme der, også på grund af, men på en helt anden måde, hvor hun sætter begrænsninger for sig selv, men så også de mennesker, de medstuderende, hun møder, ikke på en eller anden måde kan tage hende alvorligt, fordi hun er grønlænder. Så hele bogen igennem, så handler det egentlig bare om, at hun overhovedet ikke kan finde hjem nogen steder hen, uanset hvor hun er. Og også med sin kæreste, med de der forventninger, man har til en moderne kvinde i Grønland i nutiden, i dag, at man skal være veluddannet, man skal gøre noget godt for samfundet, man skal bidrage med til Grønland osv. Det har kæresten en forventning om, og som hun heller ikke føler, hun kan leve op til. Så det er sådan en rejse fra, da hun forlader Nuuk, til et år efter, hvor hun opdager, at hun selv ikke er til gavn for nogen som helst. Eller mener, eller noget af det, tror selv, at hun ikke er til gavn for nogen som helst. Og at, fra den ene ensomhed til en anden form for ensomhed, bevæger hun sig, og så bliver mere og mere isoleret fra resten af samfundet. Ja, man kan sige, hun har jo sådan set nogle, altså da vi møder hende, der lever hun i det, man kan kalde en omsorgsfuld familie. Hun er virkelig godt træt af dem. De er næsten, moren er næsten for pyldret og bekymret for hende, ikke? Og hun har en kæreste, men på en eller anden måde så skræmmer den der kærlighedsrelation hende fra vid og sans. Og særligt de der forventninger, som Malina har til hende, er nogen, hun har det vanskeligt med. Men der er jo også en mormor, som sætter et præg på hendes verden, og som har været et trygt sted for hende at udfolde sine tanker og forestillinger. Og jeg tænkte, det ville være skønt at få jer til at læse op, så lytterne derude får en fornemmelse af, hvad det er for to romaner, vi har med at gøre. Så jeg tænkte, Nivia, kan du ikke læse den passage op, der handler om den her unge kvinde, som hun gør så forskellige forestillinger om, at på en eller anden måde at slutte livet, kan man sige. Der er nogle meget, meget nære sansninger af, at hun forestiller sig, hvordan det vil være at drukne. Hun forestiller sig, hvordan hun kan ende livet på forskellige måder. Og der er jo også i romanen en nedtælling og nogle passager, hvor vi hele tiden følger med i de selvmord, som finder sted omkring hende. Det kommer vi ind på senere, men jeg tænkte bare, det var måske meget godt lige at sige, inden du læser din passage op. Yes. Det er så et stykke, jeg aldrig nogensinde har læst op før. Og det skal siges, at jeg har brugt Anna, som betyder bedstemor, og så Anna, hvilket er næsten det samme, som betyder mor. Og det er så nogle flashbacks, hun har, fordi bedstemoren er allerede død i nutiden. Men det var så også hende, der som den eneste person godt kunne forstå hendes rastløshed eller hendes vildskab og accepterede det. Du kan ikke flyve, råbte Anna, inden jeg styrtede ned fra hendes hus og brækkede min skulder, da jeg var 10 år gammel. Jeg var på besøg hos hende om eftermiddagen, fordi ingen ville være sammen med mig i fritidsklubben, og fordi jeg ikke måtte være alene hjemme. Jeg sad i vindueskarmen på første etage og kiggede ned på hende,
mens hun vandede ukrudt i sin have. Jeg åbnede vinduet og svingede mit ene ben ud. Anna, råbte jeg. Pas nu på, råbte hun tilbage. Jeg blev lidt svimmel, da jeg kom længere ud med hovedet. Den friske vind kom ind under mine bukser og afkølede min svedige krop. Jeg tog fat i vindueslisten, strakte armen og svingede min overkrop i luften, så det føltes, som om jeg fløj. Jeg fik et sus i maven. Anna, råbte jeg. Nej, kom ned nu. Skal jeg komme ned nu? Spurgte jeg. Ja. Jeg svingede det andet ben ud. Okay, sagde jeg og forberedte mig på at springe. Nej, du skal ikke hoppe, skreg Anna. Jeg hopper ikke. Jeg skal flyve, sagde jeg. Du kan ikke flyve, råbte hun, og jeg skubbede min krop ud af vinduet. Jeg vidste godt, jeg ikke kunne flyve. Jeg ville bare gerne vide, hvordan et frit fald føltes. Jeg kunne høre Anna, min mor, så snart hun pressede ind på hospitalet. Anna løb ud af værelset for at berolige sin svigerdatter. Hvad i alverden skete der? Anannas irritation var ikke til at tage fejl af. Jeg vidste med det samme, at hun ville være sur i flere dage. Hun heler hurtigt, sagde Anna. Hvad i alverden skete der? Hun troede, hun kunne flyve, svarede Anna. Er hun dum eller hvad? Udbrød Anna. Hun er et barn, svarede Anna. Jeg troede, du passede på hende. Du ved udmærket godt, hvor meget krudt hun har i røven. Jeg råbte, hun ikke måtte hoppe. Det hele skete bare meget hurtigt, sagde Anna. Det barn er jo fuldstændig umuligt. Hvad pokker gør jeg med hende? Udbrød Anna. Uartige børn kommer længst i livet, forsvarede Anna mig endnu en gang. Ikke piger. Hun væltede ind i værelset. Du kan ikke flyve. Det burde du vide. Tusind tak, Niviak. Den her unge kvinde kan ikke flyve, og det burde hun vide. På en eller anden måde tænker jeg, at den der lyst til og håbet om at kunne flyve eller kunne frigøre sig fra de rammer, man er underlagt, og også er noget, der er fælles for jeres romaner. Johanne, hvad er det for et... hvad er det for nogle forestillinger, at din hovedperson har omkring, hvad det er, hun gerne vil? Hvordan vil hun gerne flyve? Altså, jeg tænker, at det der egentlig, det er jo virkelig svært at læse sin egen bog, men jeg tænker, at hun ikke vil noget som helst. Altså, det er også det, der er dybt ubehageligt, det er, at der ikke er et begær egentlig. Der kommer en lille passage om at hun kunne have lyst til at arbejde i, altså i en parfumebutik eller et eller andet, ikke? Men der er ikke rigtig sådan, der er ikke en fantasi om det store liv egentlig. Og jeg tænker, at der også i strikker er sådan en, der er også en et begær, som er rettet mod den her sådan, mod alt det der er voldeligt og mændene, og altså at der egentlig også er noget i de her piger, som vil ned i det, til det værste og det ondeste sted, de kan finde på det her, i den her kontekst, eller hvad man skal sige. Så det ved jeg ikke rigtig, hvordan jeg skal svare på. Jeg tror ikke, jeg synes, det er faktisk lige præcis det, jeg selv tænkte. Altså at de vil, altså hun gør sig ikke nogen konkrete forestillinger om, hvad det er for et alternativ, hun har til den struktur, hun er underlagt. Nej. Men hun er jo, og det er jo noget af det, der gør, at der er sådan et sug igennem din roman. Mm. Altså hun gør sig fantasier, ligesom den unge grønlandske kvinde gør sig fantasier om at flyve, eller drukne, eller begå selvmord, så er der også i Strækker en fantasi om kvinder, der bliver myrdet. Bliver forulempet, bliver udsat for vold på mange forskellige måder, og at der er, det er jo der, hvor der er en intensitet i den unge kvindes oplevelse af verden. Det er hver gang hun rammer det punkt, der hedder
hvor findes morderen? Og der er sådan en meget, meget stærk passage i værket også, hvor hun, hvor hun taler om, at morderen skifter ansigt igennem livet. Mm. Da hun var lille, var det tobakshandlerens blik på hende. Da hun blev lidt ældre, var det farens bedste ven. Så man får den der fornemmelse af, at hun hele tiden har et blik for, hvor fornedrelsen kan finde sted. Yeah. Og hvor forulempelsen finder sted. Yeah. Og der er også, jeg kunne meget godt tænke mig, at du også læste en passage yeah. op, som er noget af det mest rædselsvækkende, jeg har læst længe. Men der sker det, at de her unge kvinder, de skal også fornøjes, som det hedder, en gang imellem. Så de bliver inviteret i teateret, men det er et specielt teaterstykke, de skal ind og se. Yes, jeg læser fra, når det starter, den her dejlige teaterforestilling. Det blev mørkt omkring oss och en svarthårig skådespelare, yngre än vi, gjorde entré i en gycklarkostym behängd med bjällror och stora pärlor som såg ut att vara av plast. Hon hade gula skor och gula strumpor och sidenband runt handlederna. Hon rörde sig över scenen som en panter eller en barnvålnad, materialiserades för en sekund bakom en dekorpelare och försvann sen som i en och samma rörelse för att i nästa ögonblick komma krypande ur ett sammetstyg som låg slängt på scengolvet. Det fanns en scen där hennes mördare böjde över henne med öppen mun. Det fanns en scen där han tog tag runt hennes hals som ingenting. Jag stirrade på honom och såg att han var vacker. Han hade ett elakt ansikte med mjuka drag. Man ville vända sig bort men kunde inte. Man ville ligga med honom i en dunge och vila. Man ville ge honom saker, tvålar, handskar. Man ville vara något för honom. Vatten över hans händer, rött ljus genom tunna gardiner. Skådespelaren vred sig loss ur hans grepp och gick fram till gradängen. Hon var inte rädd. Hon var divanen där din pappa blödde till döds. Han såg på henne över scenen. Det var en disciplinär men också glupsk blick som gav mig kvällningar. Han gick fram och lyfte upp henne. Slängde henne över axeln som en säck med något tungt. Han lyfte blicken mot publiken och log som man ler till en medbrottsling. Han la ner flickan mitt på golvet. Hennes ansikte var som en mask, munnen röd och levande. Olika statister kom in på scenen. Mördaren verkade kontrollera allt. Leken var att man gick fram till henne med olika redskap. Leken var att man gjorde saker med hennes kropp. Någon plockade upp en ros och räckte den till henne. Hon blundade. Någon gick fram till henne och skar ett snitt i huden över hennes bröstkorg. Någon lutade sig fram och slickade upp blodet. Hon såg ut över publiken och sa: "Det här är berättelsen om en tonårsflickas längtan efter våld och förnedring." En kvindes længsel efter vold og fornedrelse. Yes. Mm. Det er meget stærke passager. Hvad sker der? Kan du prøve at beskrive, hvad det er for et rum, hun træder ind i sammen med de her unge kvinder, hun er sæsonarbejder sammen med efter det her teaterstykke? Efter teaterstykket, der går de ud på bar, gør de ikke? Jo. Jeg kan ikke engang huske det. Ja. Jeg tror bare, de går ud i verden, og så alting... det var ikke en pause fra livet, den der fridag, de fik. Jeg ved det ikke. Jeg tænker, at det er sådan, det er, at de på en måde sådan bevæger sig fra det ene sådan, meget voldsomt patriarkale rum til det andet, ikke? Men med den sådan store vigtige ting, at der jo tit ikke er nogen mænd til stede. Så det også er en bog, hvor man ikke engang har brug for dem, for at strukturen skal holdes ved live, eller hvad man skal sige. De kunne jo sagtens have et vidunderligt separatistisk kollektiv på det her gamle hotel, hvis de havde lyst, men det sker ikke. Ja, hvorfor tror du ikke, det sker? Men jeg tænker, jeg har tænkt meget sådan, også i forhold til din bog, Niviak, altså det her med hvordan, altså i forhold til Blomsterdalen, så har jeg tænkt meget på det her med sådan, hvad vil det sige,
hvad betyder selvmord i en struktur, som vil døden så meget? Altså i en, hvad betyder det, at en ung kvinde tager sit liv, hvis strukturen vil se hende død? Altså er det så selvmord, eller er det mor? Og det tænker jeg også på et, altså på et mere sådan, strikke er jo meget sådan en form for sådan horror show eller gotisk lidt mere sådan, den arbejder meget med fake. Det er også fake, det er ikke en, det er også en teaterforestilling, ikke? Men at det jo egentlig er et lignende spørgsmål, som findes i den bog, tænker jeg. Altså sådan en tanke om sådan, altså for eksempel, hvad vil det overhovedet sige? Altså hvordan kan man overhovedet bruge sådan en forestilling om frihed, når selv en verden, hvor der kun er kvinder, der er jo også nogle nonner, altså, som jo også er et kvindekollektiv, som, hvor faren er meget tydeligt til stede, ikke? Så jeg tænker, at der er sådan, der er et eller andet med det, som sådan, som måske egentlig er sådan et spørgsmål om sådan, hvad det, altså, hvad det vil sige at være et individ, måske. Altså både i din bog, Niviak, og i Strega, som på en måde det der med sådan, ikke at overhovedet have, næsten ikke engang at kunne have en fantasi om det frie sted, eller hvad man skal sige, uden vold og så videre. Fordi og, altså i Blomsterdalen, så er jeget jo også dømt allerede på første side, tænker jeg. Altså slutningen er med os fra starten, uden at vi ved det, ikke? Fordi det kan ikke gå på andre måder. Jo. Præcis, og man har jo den her i hvert fald i Grønland, fordi det er så normalt, at folk begår selvmord, at man hele tiden på en eller anden måde finder nogle måder at komme videre på, og så siger man jo, at man lige bliver bare nødt til at respektere hendes valg, fordi hun har begået selvmord, hun har selv valgt at tage sit eget liv, og så kan man ikke gøre mere. Hvor jeg blandt andet også selv har, selvom jeg har mistet en hel masse mennesker til selvmord gennem mit liv, at jeg aldrig nogensinde før for et par år siden, nogensinde har tænkt på, hvad det egentlig vil sige at begå selvmord. Det var så også først der, da jeg kom længere ind i systemet, og jeg fandt ud af, at der rent faktisk var en hel masse unge mennesker, der havde forsøgt at begå selvmord tidligere flere gange, og stod i systemet, men at der slet ikke var nogen til at hjælpe dem. At de rent faktisk var ligeglade, og man hele tiden giver skylden på selvmorderen, selvom det jo rent faktisk er systemet, der dræber den. Og man har en det er også en af de største problemer, der er, som jeg også skriver i min bog, at selvmord er jo så meget fyldt med skam, og det er jo noget, et fuldstændig tabuiseret emne. Så bare det at have selvmordstanker, for eksempel, får en til at tænke, at man er et dårligt menneske, eller at man er en byrde, eller man ikke har nogen funktion i samfundet, hvor jeg også for eksempel kommer ind på. Og der var nogle mennesker her i Grønland, som blev til fjeldgængere, eller de gik til fjeldet, de gik i fjeldet og kom aldrig tilbage. Det var på en måde, hvor de begik selvmord, fordi de ikke længere havde en funktion i samfundet, og sikrede sig menneskernes overlevelse på den måde, fordi de ikke skulle være en byrde. At den er intensiveret på en eller anden måde, så det er systemet rigtig meget, der får de her mennesker til at føle, at de mors tanker. Hvis de ikke længere har en funktion i samfundet, så burde de jo bare gå, og så snakker vi ikke mere om det. Jeg tænker, at der også er sådan, der er jo en sætning i midten af bogen, cirka, som er i sådan en ret, altså det er sådan et ret relativt tørt sted, hvor jeget på en måde reflekterer over sådan, hvordan ser forskningen ud
hvad finder man ud af, når man kigger på, hvordan det fungerer, altså hvad er det, der sker. Og så er der bare sådan en sætning, hvor der står sådan et eller andet om sådan mørket og lyset, og man har lavet sådan nogle, sikkert et eller andet Københavns Universitet, det ved jeg ikke, men hvad det gør med et menneske, at det er altså det store mørke, eller det store lys, og så videre, ikke? Som i øvrigt jo også er en ting her i nordpå i Sverige, ikke? Men, og så står der bare sådan, men et eller andet med sådan, men hvad skal jeg gøre med, at det var ikke sådan, det så ud før kolonitiden. Og det tænker jeg, det er sådan en sætning, man næsten kan læse forbi, men for mig så var det som sådan en meget sådan dyb, forfærdelig dal pludselig i den her bog, ikke? Det er et meget sådan sandt sted, hvor den også bare siger det lige ud, hvad det handler om, ikke? Ja. Ja. Det er jo en selvmordstallet steg jo her i Grønland der i industrialiseringen af Grønland i 60'erne, ja. 60's and 70's. Ja. 50's and 60's. Og hvad hedder det? Og det har jo været stabilt højt siden da. Så det er jo meget, meget tydeligt, og man kan, men det er også nogle ting, folk ikke snakker om. I hvert fald ikke systemet, at det her problem har været her i 40-50 år, og der er ikke nogen, der har gjort noget for at forbedre det. Systemet siger jo hele tiden, regeringen siger jo hele tiden, at det er ikke vores ansvar, fordi vi kan styre de folk, der begår selvmord. De begår jo bare selvmord, og det er jo bare et valg, de tager. Det er fuldstændig åndssvagt, at de melder ud sådan, og det har de gjort i mange år. Men man kan sige, at I begge to som forfattere kigger på de underliggende strukturer, som I peger på, kunne ændre sig, ikke? Altså, at du, Niviak, forholder dig til, at blandt unge mennesker i Grønland, der er det at begå selvmord en mulighed blandt flere. Altså at det unormale er blevet normalt. At strukturerne er sådan i det land, at det findes som en mulighed for unge mennesker. Fordi der ikke er strukturer, som støtter op omkring de unge mennesker. Der er den her passage, hvor den unge pige, også da hun mister sin bedstemor, skal ringe til selvmordslinjen, fordi hun er selvmordstruet selv. Og så skal hun sørge for at ringe i åbningstiden. Altså, så det er jo også et af de steder, ligesom du påpeger, Johanne, at den her kolonitid har været med til at irammesætte de unge menneskers liv, så er der også nogle andre strukturer, som handler om, hvor vanskeligt det kan være, hvis man er en ung grønlænder, at få hjælp. Fuldstændig. Og på samme måde, Johanne, i dit værk, så er den her, altså den patriarkalske struktur, som de jo på en eller anden måde er frisat fra, de her unge kvinder, de er i et, altså det man kunne kalde et kvindekollektiv, de bor op og ned af et nonnekloster, så de kunne jo godt i den situation, de befinder sig i, kunne der godt være at findes et oprør. Der kunne godt findes en lyst til at gøre noget andet. Men den unge pige bliver ved med at se mændene omkring sig, eller se de her kvindemordere, som findes. Der bliver etableret en, der bliver arrangeret en stor fest på hotellet også på et tidspunkt. Ja. Hvor det er meget tydeligt, at der er sådan en iscenesættelse af kvinden. Det minder lidt om en Sankt Hans fest, i forhold til, at der er nogle halmdukker, der bliver skabt, som er kvinder. Der er en dukke, som bliver transporteret ned fra byen, svækker op til hotellet. Som først er vi ikke sådan helt sikre på, om det er en død kvinde, eller hvad det er, men sindssygt ubehageligt, ja. Så bliver hun ligesom taget med til festen. Og så ankommer gæsterne, og der er der også et meget tydeligt spil mellem de her mænd, som kommer ind og beder kvinderne om at sætte sig på låret af dem, og henvender sig til dem og ser dem som objekter.
for deres begær. Den hele den feststemning, der bliver etableret, er også en, som sætter en scene i forhold til en patriarkalsk struktur. Mm. Altså, de her kvinder er til for at fornøje mændene. Samtidig er det sådan et klimaks i romanen, fordi en af kvinderne jo også forsvinder. Ja. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvem er det her menneske, der har skrevet den her bog, når du sidder og fortæller. What the fuck? Men altså, jo, men jeg tænker, at det der er med for eksempel med mændene, ikke, det er, at de jo også er sådan nogle fuldstændige klichéer. De er jo ikke rigtige, de er også mærkelige dukker. Det er sådan jægeren, præsten, soldaten, ikke? Der er ikke nogen rigtige mennesker i den her bog egentlig. Og der tænker jeg, at når den her en af de ni piger forsvinder, Cassie, altså de vågner dagen efter den. Nej, det gør de ikke. Hovedpersonen skal have været ude i parken med en mand, og så kommer hun op og skal sove, og så opdager hun, at Cassie er væk. Og der tænker jeg, at det er meget sådan, vi ved jo ikke, hvad der er sket med hende. Mm-hmm. Det kan sagtens være, at hun bare var den, der tænkte sådan, fuck det her pis. Nu tager jeg et andet sted hen og har det godt og finder et bofællesskab et eller andet. Altså det kan sagtens være, at det er det, der egentlig er sket her, ikke? Men den fortælling om at hun enten er blevet myrdet i skoven og begravet. Der er også mange passager, som handler om, at man skal sørge for at være smuk, når man bliver myrdet jo. Altså enten er det det, der er sket for hende, eller så er hun gået i søen, eller så i den her strikkeverden, så kan det simpelthen ikke lade sig gøre at forestille sig noget andet end at hun er død, eller i hvert fald er blevet udsat for noget forfærdeligt, ikke? Og det tænker jeg også er sådan en, jeg tænker, at der er meget det her sådan et eller andet med det her, at det her fængsel er sådan helt inde i hjernerne på dem, og helt inde i sproget, og de opfører sig jo også helt ritualiseret. De gør alt det, man skal gøre i den forestilling, som handler om en ung kvinde, der forsvinder i skoven. Ikke? Der er ikke nogen, der bryder mod den, sådan de regler, eller hvad man skal sige. Altså ikke engang det, den katastrofe, at Cassie forsvinder, vækker dem jo rigtigt. Nej, man kan sige, at de går jo ud i skoven og leder efter hende den ene dag, og så gør de det samme den næste dag og den næste dag. Ja. Og de finder hendes klædningsstykker ved søen. Men pludselig går det op for en, at da de så henvender sig til til Rix, som står for hotellet og siger, skal vi ikke underrette familien? Ja. Så siger hun nej. Præcis. Det kan jo være, at hun vender tilbage. Ja. Så de, og de accepterer på en eller anden måde den her beslutning fra kvindens side, ikke? Om at forældrene ikke skal underrettes. Og det siger jo igen noget om, hvordan det her kvindeliv bliver betragtet. Mm. Altså det er ikke nødvendigvis en katastrofe, at en kvinde forsvinder på et hotel. Nej. Og det er, fordi du skriver det med sådan en, det virker så åbenbart i din beskrivelse, det virker så nøgternt konstaterende, så isner det ned ad ryggen på mig, når jeg kommer til de der passager, fordi det er som om, der hele tiden bliver trukket identitet og liv ud af de her kvinder, og at de står tilbage som sådan nogle skulpturer. Ja. At de bliver vel mere og mere sådan, ligner, det er sikkert derfor, man også tænker, at det måske bare er en død dame, den der dukke, de henter, ikke? Mm. Altså, at de jo også bliver mere og mere til hende, på en eller anden måde. Men de er jo ikke, de gør det jo også selv. De er jo aktive i sin egen undergang, eller hvad man skal sige. Det må man alligevel sige jo. Altså, der er jo en udvej, og så er der et eller andet med, at de også, der er et eller andet med, at de har lyst til at blive, at det er det, de kender, eller jeg ved ikke hvorfor, ja. Det gør de jo. Ja.
Ja. Men man kan sige, de bliver jo i en meget lang periode, også længere end man som læser næsten kan holde ud. Mm. Men der er jo også en formidlende omstændighed i din roman, og det er det der venskab, ja. Som etablerer sig mellem Rafaela, som er hovedpersonen, og Alba, som er sådan meget nært, meget fysisk, og hvor der er en fortrolighed mellem de her to kvinder. Og det synes jeg er særkendet både for din roman og Niviaks, at vi kommer, altså din roman er skrevet i som jeg-fortælling i datid, og Niviaks er en jeg-fortælling i nutid, men vi er ligesom meget, meget tæt på det, der sker hele tiden, og kommer ind i hovederne på, og næsten egentlig sådan en glasklokke tilstand sammen med de her kvinder. Men jeg synes jo både, at den nærhed, der er mellem Rafaela og Alba, som jo også til sidst faktisk forlader hotellet. Mm. Så det er de her to kvinder, som forlader hotellet sammen. Der opstår der også sådan et lille bitte håb om, at noget kunne være anderledes. Ja. Og at de måske også, altså en lille vision om, at, og drøm om, at de to kunne etablere sig i et kærlighedsforhold. Og ikke underlægge sig de strukturer, som var hensigten med opholdet. Hvis vi lige skal nå, at I begge to læser en lille smule mere op, det vil jeg utrolig gerne, så må vi jo bare, uden at plotspoile alt for meget, sige, at det går jo desværre ikke helt sådan. Det gør det ikke. Skal jeg læse? Ja. Ja. Fordi Rafaela vender tilbage til, efter at have forladt hotellet, så vender hun tilbage. Mm. Er det 10 år efter, som yeah. 30-årig? Ja. Yeah. Jag återvände en gång som vuxen. Det var på våren. Jag var 30 år. Jag hade mitt barn med mig. Han gick bredvid mig och höll mig i handen. Det var en varm dag och vi svettades. Jag hade klätt honom i hans långa bomullsskjorta. På fötterna hade han gummisandaler. När vi kom fram med tåget var vi tvungna att sätta oss på en servering in till stationen. Hettan och tystnaden var bedövande. Jag beställde ett glas iste till mig och en flaska citronläsk till honom. Vi drack och såg på varandra över bordet. Han var tyst men verkade lycklig. Han reste sig för att gå ett varv runt torget. Klockan inne i station. Kunde jag göra det? Thailand. Jag kan ju höra mig själv om det låter. Jag kan säkert höra. Okay. Klockan inne i stationshuset gick fortfarande fel. Jag tände en cigarett. Jag såg honom stanna till vid ett träd och plocka upp något från marken. Jag såg att det var svårt för honom i värmen. Hans skjorta hade blöta fläckar och håret lockade sig i nacken. Jag ropade honom till mig. Plockade upp en isbit ur mitt glas och strök den över hans panna. Jag satte näsan mot hans hår. Han höll fram sin hand och visade mig vad han hade hittat. En klotrund sten. Vi gick mot kabinbanan. Jag höll honom i handen. Vi svettades. Vi väntade länge. Tidtabellen visade att den gick bara ett par gånger om dagen. Det fanns nästan inga människor omkring oss. Solen brände våra ansikten. Jag letade fram en näsduk ur väskan och knöt den runt hans huvud. Kabinbanan kom och vi steg ombord. Han höll biljetten i handen. Vi åkte mellan bergen och under oss låg dalen. Konturerna var oskarpa i hettan och solen stod högt på himlen. Jag letade fram en bit mjukt och svampigt bröd och räckte den till honom. Han åt och tittade ut över bergen. Vi kom fram och klev av. Jag tog hans hand. Ja. Tusen tack, Johanne Lytteholm. Det var ju en särlig närhet, men också en närhet mellan en mor och ett barn. Så vi föreställer oss att hon i alla fall inte har fortsatt sin kärleksrelation med Alba, men er blevet en husmor, yes, og moder. Og den nærhedsrelation, der er i din roman, Niviak, er jo kærlighedsrelationen mellem vores hovedperson og Malina, som hun jo både håber kan forløse hende, men og det viser sig, at hun kommer til Aarhus, at hun
føler sig mindre og mindre værd at elske. Hun kommer ned i sådan en voldsom sådan nedtur, både fordi hun ikke kan finde sig til rette på studiet, men også fordi hun simpelthen ikke kan finde sig til rette i forhold til at skulle tilbage til Grønland igen. Så vi afsked med hende, kan man sige, i din roman også. Og vil du ikke læse en af de passager op, som er en af mine absolute yndlingspassager i din roman? Mm. Jamen, den sidste, hvad hedder det, de sidste 20-30 sider har hun jo, hvad hedder det, er hun blevet fuldstændig træt af alle de forventninger, der er til hende fra samfundet. Fra sin mor, fra sin kæreste, fra danskerne, som hun studerer med, og bare generelt fra systemet i Grønland. Og så siger hun bare, fuck det hele, og så bliver hun hjemløs i Danmark. Og laver en hel masse åndssvage ting med en anden karakter, som hun har mødt, som er lidt skør i hovedet. Så laver hun bare alle de ting og bekræfter alle de stereotyper, der er af grønlændere, både fra Grønlands side og fra Danmark. Og så går det jo bare ligesom fuldstændig ned ad bakke, og hun kan ikke komme op igen, så hun beslutter sig for at flyve over til Montreal i Quebec for at starte et nyt liv, og så befinder hun sig i lufthavnen. Og hun er blevet forladt af sin kæreste. Og vi er nået til nummer to i nedtællingen. Nummer to. Hvad er mit navn? Jeg har ikke et navn. Jeg er bare et tal. Jeg tæller mennesker, der kunne ligne Malina, mens jeg sidder på en stol i terminalen. Jeg kan ikke bevæge mig, og jeg kan ikke sove, så jeg tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg mister koncentration, når jeg når til 12. Jeg har prøvet hele natten, og der er flere og flere, der ligner hende. Lange øjenvipper, fregner, tatoveringer, store kærlige øjne. Jeg tæller og stopper ved 12. Så prøver jeg igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Min krop laver ukontrollerede hurtige bevægelser, og mine ben er rastløse. Når jeg lukker mine øjne, føles det som om, jeg er ved at blive slået i ansigtet af en sort skygge. Så åbner jeg øjnene og begynder at tælle igen. Jeg lægger mig ned og starter forfra. Jeg trækker vejret tungt, som om jeg sover, men jeg er vågen. Min beskidte brune krop sover. Jeg er vågen. Min krop spjætter som en døende fisk, men mit hjerte pumper stadig blod ud til resten af min krop. Jeg har et stadigt hjerte. Lufthavnen er blevet ret tom, og jeg kan ikke klare tanken om, hvad der sker med mig, når jeg ikke længere kan tælle mennesker, der kunne ligne hende. Jeg forsøger at komme op af stolen, men jeg er lam. Og så når vi til nedtællingen 1. Jeg er klar. Det er trods alt mit liv. Tusind tak. New York. Det var så lidt. Det var... Det er jo et meget, meget nært sanset univers, vi kommer ind i her. Og det er det jo i begge romaner, som jeg meget, meget varmt kan anbefale. Altså det er som at komme ind i en glasklokke sammen med jeres fortællere. Og man bliver virvlet ind i et følelsesunivers, som er meget, meget stærkt. Det er to fængslende romaner, og de er simpelthen så smukt skrevet, så jeg velvilligt går ind i mørket sammen med de her to kvinder. Så vi kunne have snakket meget længe, men jeg vil sige tusind tak til jer begge to for en spændende samtale. Johanne Lykkeholm og Nia Grønnevisen. Jeg ønsker jer held og lykke med jeres videre arbejde og håber, at nomineringerne de vil give krav til, at jeres værker også bliver oversat til mange sprog. Jeg ved, at dit værk, Johanne, skal oversættes til dansk. Ja. Så held og lykke med det. Tak. Tusind begge tak. To. Tak. Det var en fornøjelse.
Og det var alt for denne gang. Næste uge samme tid, så bliver det et livestream fra Nordens Hus på Island, hvor vi skal møde Pajtimistar Tosi fra Finland og Gudrun Eva Lenovdottir fra Island. Og de bliver interviewet af Sofie Hermansen Eriksdatter fra sekretariatet for Nordisk Råds Lederskabspris. Mange tak for jer.